Andys fødselsdag. Wah, wah, wah. Han sikrer sig en gave for, som han ønskede sig jo. Dejlig chokolade og kager til. Godmorgen, Hansen. Og tillykke. Tillykke. Ja, det er noget kønnere, det der. Du skal lige se hans rigtige morgenhår. Det er sgu da dejligt, det er lige ude for ens dør, det her. Ja, det er det. Jeg vil have lov at klage. Du vil ikke bondes bagfra. Ja, tillykke! Så bredt! Du skulle slet ikke have haft noget foto. Hvad? Vi vil gerne have set dig nøgen for en gang skyld. Der er ikke nogen. Han er næsten nøgen, han har kun én sok på. Flemming. Ja, ja. Hun må også et video for en. Så må du hjælpe ham lidt. Må jeg selv tage lofter? Flemming, du står lige foran videoen. Goddag. Bedre sent end aldrig. Ja, det er jo det. Og tillykke med den gamle. Jo, tak. Lige overraskende. Tillykke. Ja. Ja, der får vi kende. Har du været sige navn? Er det overløjt eller hvad? Har du været ude? Ja, vi har haft det tidligere. Hvordan må der bare stå lidt tidligt op? Jeg mener, der er Victor. Kom, Victor. Kom. Goddag. Kom ind. Ja, det er rigtigt. Kom ind. Så må den løftes op over. Nej. Ja, hej Lærer. Så her er der plads. Så skal du lige læse alle dem der. Ja, nu jeg skal have mine briller. Ja, Nu jeg skal læse hele tiden. ja, du er da blevet gammel. Det ligger der jo lige herovre. Der er hele 2 sæt. Jeg ser sådan en til den der Marco, ikke? Ja, det var det med. Ja. Din hånd. Jeg kunne bruge lykkeligt, der er en lang en herovre. Ja, meget Victor. Det er noget af en gave. Ved du, hvad det er? Det kunne jeg akvarium til, der er fisk. Kom så, Victor, og hjælp mig. Kan du hjælpe Eivind med at pakke op? Derovre. Bare rigtig stykker. Må jeg gemme de der, så jeg får dem ned i gården der. Hvad er det? Nej, den kan vi bruge nu jo. Ja. Ja,
i en stol? Op til 2, tror jeg. Nå, det var der, hvor du skulle have den nu. Jeg vil komme til at sidde ned og så. Oj. Tusind tak. Rød kan vi jo godt spille på bordet og sådan noget, ikke? Den er ikke noget værd. Den er ikke noget værd. Ja, det var det, vi har hernede. Så. Hvad tid kommer I i seng? Ja, så det kommer til at se. Sætter du godt på det der? Ja, vi sætter kopper i natten, og bordene, så bare tænker vi også på det. Nej, jeg kan ikke gå ud og ryste. Så bare det. Ja. Tak for det. Tak for det. Velkommen. Tak skal du have. Han gik og jobber. Tak for det. Har du svaret på det nu? Ja, jeg har aldrig vidst noget her, der sker noget. Vi må se herovre, jeg er sådan helt... Så i går aften, så var jeg inde på toilettet. Der var noget til... Den virker jo ikke. Der står jo ikke til at regnvejr. Og det var i går, det så en skille. Det er jo lidt spændende, fordi det er faktisk ved at blive overskyet nu. Så har jeg kørt dem, og så også blive der. Men det startede den altså med allerede i går. Det tror jeg var nok ikke. Halløj. Jeg var på 3 timer, det var helt fantastisk. Det var rigtig flot, sådan en stjerne. En gang til. Hvad hedder du? Schmidt, hvad er det? Ja, vi får Du har lige fået sådan noget der. en lille en. Ja, jeg vil lige se. Ja, en eller anden. Så er det en. Jeg synes, det er sådan i kvarteret. Og det kunne jeg se. Ja. Næste station. Jo, men vi ved, hvor du er henne. Første gang,